Familiehuset Elmehuset i Borup blev i dag indviet. Familiehuset skal lære forældre at være forældre. Jeg er glad for at stå her i dag for officielt at indvie vores nye familiebehandlingsinstitution Elmehuset. Elmehuset i Borup blev indviet onsdag. Elmehuset er et familiehus og dermed en nyskabelse i Køge Kommune. Hidtil har kommunen anbragt familier, der havde problemer på institutioner i andre kommuner. Det har ofte resulteret i en splittelse af familien. Hvis det er sådan, at man har en familie, som ikke fungerer, og man finder ud af det, og man er på vej til at sige, jamen, altså, hvis ikke familien fungerer samlet, så skal vi anbringe børnene et eller andet sted. Så kan man tage familien ind her, og så kan man lave sådan et familiebehandlingstilbud til dem, ikke? Også om de vil være med til det. Huset har allerede været i brug et par måneder, og på den tid har personalet hjulpet en enlig mor og hendes datter med at undgå en tvangsfjernelse. Det gode resultat skyldes blandt andet, at Elmehuset kan noget, meget få andre institutioner kan. På Elmehuset der kan vi lave familiebehandling, meget intensiv familiebehandling, til forskel fra, at familier er anbragt på institution, så er de et familiehus. Det vil sige, at de bliver ansvarliggjort selv i at være den familie, de er. De er ikke anbragt, der er ikke nogen, der er besluttet, udover at de selvfølgelig er henvist. Men vi er et hus, som laver familiebehandling, hvor der er mange forskellige tilbud i det behandling, der foregår her. Faktisk er opskriften så simpel, som at forældre skal lære at være forældre. Lige præcis. At lære at være forældre i henhold til det besværlighed, der kan være indimellem i at være forældre. Fordi der er jo nogle forældre, som er blevet forældre, men ikke selv har fået den forældrevævne via de, at de egne forældre måske ikke har været tilstrækkelige. Elmehuset kan altså hjælpe de truede familier bedre end de tilbud, kommunen hidtil har brugt. Og formanden for børneudvalget tror også, at huset vil spare kommunen penge. Nej, jeg forventer, at det er billigere, fordi at det bliver også bedre for familien, ikke også? Så det forventer jeg faktisk. Men det er ikke noget, jeg sætter op efter, men jeg tror, det er bedre. Fordi at i det øjeblik, familier og børn bliver i et lokalt område, ikke også? Så har man noget at arbejde med. Men man kan også drage lokalområdet ind, ikke også? Og netværket, der er i lokalområdet, det kan man også drage ind i sådan et form her i huset. Elmehuset længe leve. Hurra! Hurra! Hurra!